Okay, vi om. Nu. Tæller mig ned. 3, 2, 1. Nu! Hej alle sammen, og velkommen til den her GTA-video. Igen. Igen. Drop Zone. Vi spiller Drop Zone 4. Yes. Og der er en, der er level 1000. Hacker. Ham håber jeg kommer sammen med. Det gjorde jeg så ikke. Okay. Sammen med Denkål. Eller hvad? Er han også? Han er med os. Yes, man. Yes. Det er vigtigt. Det er fedt. Oh, what? Overtimer. Janni, hvem er på forsiden af din? Nej, der er en på grøn. Hvad? Alle er bare joinet orange. Lol. Ja, han er også lækker. Det er fedt. Nej, hvad? Han går på den hold, den. Fuck. Nå. Men det går ud på, hvis I ikke ved det, det er, at man kastes ud i faldskærm, og så skal man ned i sådan en zone, og så skal man så dræbe hinanden og blive derinde i længst tid, og ja, I får se. Safe dudes. Og vi skal lande ned i den gule, og den bane, den er så mega god. Og jeg havde den bane, den er så pissegod. Yes, vi har fundet ham, det er level 1000 på vores hold. Nå, ja, fik vi ham alligevel? Ja, yeah. Og der er en, der landede lige op i mig næsten. Og det var så sjovt. Og jeg står bare hernede, Janni går og dræber. Jeg døde allerede. Der er en, der nåede engang at komme ned. Samme her. Hvor jeg skal op af den der sniper der. Og jeg tror, jeg går på sniper. Gør du? Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke nå at gå på sniper. Men jeg kan lande op på et hus og skyde folk. Okay, jeg elsker mig bag dem. Au. Oh. Den er en dyb. Og jeg har fået 9 gratis pumper. Der er en, der står oppe og sniper. Jeg ved det godt. Jeg prøver at få ham. Og jeg har en mega god idé. Au, han dræbte mig. Der er nogen, der har skudt på dig nu. Ja. Okay, jeg går over sniper. Godt. Okay. Den er stensikkert vundet, den her, tror jeg. I knew it. Just now, I know it. Der, kom. Yes, jeg fik en. Nej, vi er i gang med at overtage. Er du død nu? Nej, jeg er på sniper. Hvordan kom du derop? Parachute. Hvad? Parachute. Så du er død engang, eller hvad? Ja. Yeah. Det er jeg ikke. Sådan er op lige en fido. Oh shit, der var en der. Fuck, jeg døde sgu. Hvor er han? Første gang døde jeg. Jump! Stay on the ground. Jump. Jeg tror også, vi vinder den her, Jannik. Nej,
Det er sådan Døde. semi-sikkert. Ja. Nu vil jeg komme ud og hjælpe nu. Yes, jeg fik sgu sniperen. Mhm. GG mit G. Så gad det ikke parachute. Ej, den kan ikke zoome ind, den her. Yes. I vandt sgu. Næste runde. Jeg tror, altså det er rimelig sikkert, at vi vinder den her. Og hvor vi vandt så stort. Og vi vandt 5.000, som I kan se. Så det er fedt. Og de er heller ikke særlig højt level, der er ikke. Jeg tror, at den der er lavest rate. Eller level. Jeg tror, at videoen er uploadet. Griner. Nå, men nu, det kan jeg ikke lige gå ind og se nu. Nej, det kan jeg høre. Det kan jeg ikke lige nu. Nu behandler den lige. Ja. Så flyver vi. Det er bare mega dumt at tage sin faldskærm af alt for eller sådan helt vildt tidligt. Jeg kan ikke lande den. Er du ikke? Det plejer at være mig, der har problemer med det. Det er blevet pisse god til. Fordi vi har lavet så mange af dem her. Hvor mange har Ej, vi? fuck, så ryger jeg ned. Shit. Okay, parachute. Sådan der, lande. Så nu lander jeg. Og shit, så er der en, der får den bagfra. Det gider ikke den der sniper, for den kan ikke zoome ind. Det er ikke så fedt. Jeg tror også bare, at jeg bruger en helt normal... AK-47 eller hvad det var. Oh. Dyk. Og bum. Oh shit. Bum. Der er så mange grønne lige nu. Oh shit. Wow. Yeah. Jeg hopper også ind. Jeg kommer dudes. Dum. Oh shit, der er en der. Hallo, fint. What? Hvad laver de? De løber væk jo. Oh shit. Kan jeg godt lide min... Au, nu dør jeg. Så dårligt, at Ej, de... nu jeg er nødt til at tage en bil og køre. Det er en effekt, der skulle i mit dæk. Prøv lige at se den. Okay, nu prøver den her. Vi kan godt se en anden på mappen, fordi der er det der blå. Oh shit. Det kan ikke køre. Og derovre, godt. Så er der ham der. Au. Oh fuck. Ah, pis. Shit, og jeg kan ikke klare det alene. Kom så. Jamen, ja, den er stensikkert vundet, den her. Det går an på, om alle de løfter, eller hvad de gør. Kom så. Døde du, Jannik? Ja. Jeg døde også lige. Min bil virkede ikke. Det Ved du hvad, jeg går bare en ned i havetraktor. centrum. Min havetraktor. What? Min havetraktor virkede ikke. Kan Den alle vil jeg på. Den vil jeg prøve, Jannik. Ses! Nej, du tog ikke min havetraktor. Den virker. Nej, vel? Det kan godt bakke. Det er min. Yes, Jannik, jeg gjorde, så vi vandt. Er den ikke mega fed? Jo. Nå, var det det, race?
Chico. Det går, man. Tak fordi I gad at se med. Nå, vi ses. Tak fordi I gad at se med. Hej. Hej.